Jeg har egentlig ikke tid til at læse min avis om dagen, fordi jeg er hurtigt hjemmefra om morgenen, og jeg har en travl hverdag. Avisen, det er sådan noget, du kan lægge fra dig og komme tilbage til, og sådan læse, når du har tid. Det, jeg elsker, det er, når jeg kommer hjem om aftenen, og roen har lagt sig, så går jeg i seng med min avis. Og det kan jeg godt få en time til at gå med at læse avis. Mere samtidig. Få den nordjyske vinkel. Dit liv, din by, din verden. Læs Nordjyske Stiftstidende.